ingenting, der ikke kan sælges på nettet. Og hvis man ikke gør det, så er der en eller anden i en kælder et eller andet sted, der er i gang med at sørge for, at det bliver gjort. Det bliver så bare ikke jeres butik, der fordeler den omsætning. Så der er ingen tvivl om, at det er noget, man skal have gang i, uanset hvad. Er den billigste cykelforretning? Er cykelforretningen den bedste service? Er cykelforretningen, der sælger mountainbikes, specialiserer sig mountainbikes, eller børnecykler, familiecykler, racercykler osv.? Prøv at tage en bid af markedet først i hvert fald og sige, vi skal have et eller andet, hvor vi siger, det her det er vi gode til. Folk er ekstremt dumme. Og det er vi jo selv. Vi synes bare, at vi selv er rigtig dygtige, når vi er på vores eget website. Men i øjeblikket, vi kommer over på andre, så kan vi jo sagtens se, hvor idiotiske de er. Hedder det en iPod, eller en MP3-spiller, eller en Walkman, eller hvad fanden hedder det? Eller hedder det en bistandsklient, eller en kontanthjælpsmodtager for eksempel, osv. Prøv at forestille dig, hvor stor forskel der er på den måde, vi bruger sproget. Bare fra landsdel til landsdel, eller fra mand til kvinde, eller fra barn til gammel, osv. Smartphones kommer til at eksplodere i forhold til webtrafik. Det er en personlig ting. Ens telefon låner man ikke ud til andre, medmindre at der er nogen, der vil ringe 112 eller et eller andet. Så kan man sælge gummistøvler 20% billigere end alle andre og tjene det dobbelte. Det er gode købmandskab. Det findes ikke på nettet i dag i nogen særlig udstrækt grad, og det tror jeg faktisk bliver den næste trend, så der er håb for os alle sammen. Tak skal I have til nogle spørgsmål.